Vilhelm Hammershøi har malet et staffeli, der står i hans stue. På sin vis forestiller billedet jo ikke rigtig noget. En tom stue, og vi ser ikke engang, hvad der er på staffeliet. Men motivet er alligevel centralt for ham. Det er en variation over temaet kunstneren og hans motiv. Kunstneren er repræsenteret ved staffeliet. Vi kan fornemme, at han er i gang med at male et billede. Og det vi ser, stuen, det er hans motiv. Det var i hans eget hjem, han malede sine motiver. Han flyttede rundt på staffeliet og så nye vinkler og forskellige lys. I det her tilfælde det meget fine lys, der falder ind over fra vinduet til venstre side og hen på væggen, er helt afgørende for virkningen af billedet. Og denne evne til at se motiver, som egentlig ikke er der, og som kan varieres uendelig mange gange, det var noget specielt for Hammershøi. Og det er i virkeligheden noget, han havde til fælles med Købke, som levede 50 år tidligere.